Bjerg videre. Løb. Løb. Ikke så langt ned, Bjerg. Hold. Du er for langt. Ej, hvorfor er det min knæ beskidte? Spørg min mor. Det er ikke mig, der føler mig. Fuck min irriterende. Fuck min lille. Du siger 30 meter derfra. 30 meter, Mini. Det er næste større din pik, altså. Det er bare en fag. Det er næste dimension. Hvad var det, du skulle derude? Hvad skulle du? Ja. Hvad er det for noget loot, Bjerg? Ja, ninja-luder. Bjerg med mig. Det er skide.